Jeg starter jo træning her i 28 dage, og en af tingene det er jo, at hun også skal lære at socialisere. Vi har lavet nummeret, som vi er i gang med at lave nu. Det har vi lavet én gang før med ham der. Vi har lavet med de andre hunde også. Men så er det jo en ny hund. Det kan vi godt se. Og det er, når hun trækker en ny hund op af hatten, det skal lige sige, at hun er 6 måneder gammel, ikke? Når hun trækker en ny hund op af hatten, og jeg gør, så begynder hun jo på det der og siger, hey, skal vi lege, skal vi lege, skal vi lege. Og så siger han, nej, det skal vi ikke. Jeg skal bare lige lukke, hvad du er for en. Men broren går af i løbet af et løb eller halvandet. Og lige så snart jeg så sætter i action og begynder at træne lidt, så begynder de også at komme i action. Og så hun går op på sit playboard. Ja, det kan du også lide. Hvordan det er. Hester, hvordan det er. Så får jeg dem. Så får jeg dem hen til at sidde. Fader Nilo sidder der. Så siger jeg, Hester, sæt. Hester, får på Hester. Og Nilo, får på Nilo. Sådan så, at nå, okay, vi kan altså også være sammen på en anden måde. Det hele handler ikke om at piske rundt. Hester. Nilo. Det hele handler altså ikke om at piske rundt. Selvom man er 6 måneder gammel, siger ja, det vil jeg gerne. Men om 4 måneder, så gider hun sådan set ikke, fordi så er hun i gang med jagt virkelig for alvor. Altså, hun skal være en jagthund. Og så skal hun jo lære at ikke gøre sådan der, som hun gør nu, når hun er sammen med de andre jagthunde. Det går jo ikke, fordi hun skal jo med på jagt. Det er jo ikke en leg, så det er ikke det, hun skal lære. Og det, der er det fede ved Nilo, det er, at han ignorerer. Hver gang hun hopper og danser på ham, så ignorerer han. Så står hun stille og kigger på hans vand, der vil lige snuble til det. Så udnytter han situationen og lige snuble til hende. Men ellers, så gider han hende egentlig ikke rigtig godt. Det var godt for hende. Og det er det, der er hele ideen, det er, at man skal kunne gøre de her ting og være sammen, uden at det hele skal gå op i leg. For det er leg. Det er fint, at vores hunde kan lege. Men når man også skal være, og det må de også gerne, men når de skal bruge til jagt, så skal de jo ikke ligge og lege rundt sammen med otte jagthunde, når de er på jagt. Så skal man sådan se, for efter at mor og far siger, at otte er på jagt. Ikke? Hun inviterer. Og det er okay, og det er fordi, han er ny. Altså, han er ny i forhold til nogle af de andre hunde, vi har haft på hende. Kan I se? Der klikkede jeg lige. Så gik hun op på bordet. Ikke? Nu gør han det, fordi jeg kom til at pege dig noget. Så gør han det. Ikke? Og så siger Hester. Så bliver han til at sidde. Ikke? Så er han der. Hester. Hun er ikke så meget for at tage den, når hans næse er tæt på, fordi han er voksen, og han bliver måske sur på. Det gør han så ikke. Men det ved hun jo ikke. Det er sådan noget, der ligger latent inde i hendes her. Det sker sikkert. Men hun skal også have tid til egentlig bare at rende rundt og være der, fordi det der vil jeg gerne have, at hun snuser rundt. Det her socialisering med andre hunde, det er jo fint. Men hvad er det? Det skal man lige blive enig med sig selv om. Hvad er en socialisering? Er det, at hundene skal piske rundt og lege, som der står der lige kønt uden hoveder på? Eller, og det er de fleste, der siger, nå, det ser da godt ud, at de hygger sig. Ja, men det får du ikke en rolig hund af. Det, vores hunde kan også godt gøre det, men vi har bare lavet en rolig hund først, og så har vi bagefter sagt, okay, du må gerne løbe rundt og lave de her ting. Ikke? Så det er det. Og så får man så det her som Nilo. I stedet for. Men han er jo også 3,5 år, og hun er kun 1,5 år. Så tog hun lige græs og rapporterede der. Ja. Sådan der. Godt. Og du får ikke nogen op, end det så. Værsgo. Så kan du lige få et par stykker også. Så prøv her. Det her er også en del af det. Jeg bliver her et kvarter mere, efter jeg slukker videoen. Så bliver jeg her et kvarters tid mere. Og egentlig bare er her sammen med dem. Sådan så det er, hun finder ud af. Andre hunde er altså ikke farlige. Det er den ene ting. Og den anden ting er, at han hopper altså ikke på det der med lejen. Så vi ses derude.